Vi har allerede set på det her emne omkring integration, hvor vi har set på en teknik, der hedder substitution, eller substitutionsmetoden, som kan bruges til at løse nogle integraler. Men der er også andre teknikker, som vi skal kende til, og der er en, der hedder partiel integration. Og så er der det, vi kalder integration af rationelle funktioner, som egentlig bare er funktioner, hvor man har et polynom, lad os bare kalde det p af x, man deler med et andet polynom med q af x, og så skal vi være i stand til at bestemme integraler af den her funktion. Så lad os prøve at se lidt nærmere på, hvor de her idéer kommer fra, og hvordan man kan håndtere dem. Substitutionsmetoden er baseret på, at man gerne vil finde den afledte af en funktion f af x, der tager en anden funktion g af x som input, og man så bruger kædereglen til at finde ud af, hvad det er. Så substitutionsteknikken er relateret til kædereglen, at vi så får f mærke af g af x, vi ganger med g mærke af x. Sådan der. På samme vis, der er partiel integration, den er koblet op på produktreglen. Så hvis vi har delt x af en funktion f af x, vi ganger med g af x, så bliver resultatet her f mærke af x gange med g af x plus, og så har vi, det bliver lidt mærkeligt, f af x gange med g mærke af x, og det var der lige præcis plads til. Det var heldigt. Så på den måde har de regler, vi kender fra at differentiere, altså noget at gøre med de to første integrationsteknikker. Den tredje teknik her, den benytter en lidt anden strategi, fordi den kan kun håndtere det, vi kalder brøkker, hvor i der indgår polynomier både i tæller og i nævner. Og ideen er at tage det her udtryk p af x delt med q af x, hvor både p og q er polynomier, og så skrive det om til noget andet, nemlig nogle simple udtryk, hvor vi har for eksempel x plus en eller anden konstant a nede i nævneren, og så b foroven, og vi har en anden konstant c delt med x måske plus noget fjerde, og sådan forskellige led generelt på den her form, med vi har en konstant herop delt med noget andet. Man kan også forestille sig, at man har led i stil med x plus d, hvor der så står e foran her, og så hele nævneren bliver sat i anden. Så det, vi skal prøve at se på her, det er egentlig, hvordan man tager en brøk formet af to polynomer, og så slår den i stykker i simplere udtryk, som vi kan integrere ved hjælp af de teknikker, vi kender i forvejen. Så det er egentlig det, den her integration af rationelle funktioner kommer til at dække over. Så det er sådan lige den korte overblik over, hvad vi skal igennem nu.